Det er Alexander, og jeg vil gerne differentiere den naturlige eksponentielle funktion, som hedder f af x lige med e opløftet i x. Og den naturlige eksponentielle funktion har så tangenthældningen i 1 og i punktet 0,1. Og derfor skriver vi således, hvor vi her siger, at x det er 0, og vores y-koordinat er 1, og derfor hedder den 1 her. Ja. Så sætter vi den så ind i delta y-formlen, divideret med h, og så kommer den til at hedde f af 0 plus h minus f af 0 divideret med h, som så er gående mod 1, fordi at h er gående mod 0. Så skal vi derfor sige, at e opløftet x er differentiabel i x0 lige med 0. Og her sætter vi så bare vores punkter ind i altså vores funktion ind i delta y divideret med h-formlen, så den kommer til at hedde e opløftet i 0 plus h minus e opløftet i 0 divideret med h, og det er så også gående mod 1, for h er gående mod 0. Så kan vi så reducere, og vi kan jo se her, at e opløftet i 0 minus e opløftet i 0 sådan set bare giver 1. Og derfor kan vi sige, at e opløftet i h minus 1 divideret med h er gående mod 1, for h er gående mod 0. Så skal vi undersøge, om den er differentiabel i x0. Og derfor siger vi delta y divideret med h er lige med, her har vi så de generelle punkter, som hedder f af x0 plus h minus f af x0 divideret med h. Så sætter vi vores punkter ind, så den kommer til at hedde e opløftet x0 plus h minus e opløftet x0 divideret med h. Her kan vi så ved hjælp af vores potensregneregel sige, at e opløftet i x0 plus h giver e opløftet x0 gange e opløftet i h. Og så minuser vi stadigvæk, eller vi trækker stadigvæk e opløftet x0 fra. Her sætter vi så e opløftet x0 foran vores brøk, så den kommer til at hedde e opløftet x0 gange med e opløftet i h minus 1 divideret med h. Så skal vi så hernede undersøge, om grænseværdien eksisterer for h gående mod 0. Og det gør vi ved at sige lim h gående mod 0 for delta y divideret med h. Her sætter vi så vores punkter ind, så den kommer til at hedde lim h gående mod 0 af x opløftet i x0 gange med, eller e opløftet i x0 gange med e opløftet i h minus 1 divideret med h. Så kan vi reducere, og så kommer formlen eller funktionen til at hedde lim h gående mod 0 af e opløftet x0 ganget med lim h gående mod 0 af e opløftet i h minus 1 divideret med h. Og det kan vi så endnu en gang reducere, så den kommer til at hedde e opløftet i x0 gange 1, som så giver det endelige svar, som er e opløftet i x0.